Hej, så er jeg tilbage. Skal vi se. Skal jeg lige noget gøre det færdigt. Jeg har faktisk tænkt på noget, der skal være hernede. Jeg tænker på, at han skal have et chestrum. Og det er der kommer så langt. Det glæder mig lige til at se, hvordan det jo så udspiller sig med det. Jeg ved ikke, om jeg har fået fikset mikrofonen ordentligt. Det er fra etteren af, men jeg har i hvert fald lige prøvet at sætte den helt anderledes. Og nu prøver jeg at sætte mit headset helt anderledes på. Mest af alt grund af, at der har været et eller andet med, at lyden den kun virkede i det ene øre på det her headset her, men så er den godt til at virke begge nu, så nu spiller jeg bare med hele headsetet på, i stedet for bare mikrofonen dernede. Så det kan godt være, det hjælper. Og jeg har fået den grimmeste hoste her for tiden. Bogstaveligt talt, altså. Virkelig. Virkelig den mest irriterende hoste, man kan få. Det var sådan, hvert år. Altså. Bogstaveligt talt, der skulle jeg faktisk hoste. Men, godt tilfælde. Men, det er sådan, at jeg ved ikke helt. Jeg skal prøve at kontakte Kasper i dag og spørge, om han vil game lidt under video. Vi er overvåget. Jo, er det helt smooth her. Så skal jeg smooth der i et chestrum. Mest derfor, fordi det ser så fucking godt ud. Og det passer godt til temaet med, at han bor nede i en grotte. Eller ikke en grotte som sådan. En bjerg. Eller bakkeside. Wow. Jeg undrer mig over, hvad der er ovenover. Det skulle lige godt være helt tjek. Skal vi vel op, jo. Skal vi tjekke, hvad der er. Hvorfor har jeg egentlig ikke fået lavet et svær nu? Jeg skal få det. Hvad fuck sker der? Fucking dårligt til det her lort. Jeg skal aldrig nogensinde spille Minecraft på kurbanen. Det er stensikkert. Haha. Stensikkert. Fuck er det, jeg gør. Det kommer med det jord her nu. Ja, kan også have røvlet meget. Blæksprutter. Jeg har jo vidst, hvad fanden skal med dem. Udover blæk. Sjovt, når de hedder blæksprutter. Nå, nu er jeg begyndt at sætte noget weed. Fel. Så, lad os se. En hoe. Det er lige præcis nok til et stykke brød, og jeg kommer til at sulte. Altså, jeg skal nok også lave mig en økse, så kan jeg gå på noget træ. Så det er nok det, der kommer til at ske nu her. Gør vi det, har en timer på, hvor lang tid det egentlig optager. Så vi må se, jeg stopper, når jeg gider med. Vi stopper, når det bliver nat. Det plejer altid at være sådan en lille bitte cyklus. Der går. Så. Så. Kakao. Det regner kakao. Chocolate rain. Det her. Fuck, jeg ikke tjekket det nu. Hehe. Bedste måde at fikse noget på. Så skal se så. Mens den så bliver lavet om, og går lige ud af så. Seriøst nogle hyggelige lyde. Eller, egentlig ikke. Og jeg ved godt, det er jo 8 i den kampagne, jamen så er jeg altså 5. Altså, så er jeg 5. Jeg har 5 stemmer 8. Så gider jeg ikke til at skifte her. Så skal jeg lave 2 chests. Så skal jeg lave en dobbelt chest, så sætte der noget.
skal også bruge 2 af dem til fakler, og så have 3 af dem til diverse. Skal vi se. Skal se. Nå, forresten, sidde og spise popcorn. Virkelig dejligt. Popcorn. Intet bedre. Vil man komme ind fra? Den der vej fra. Nej, vent. Jo. Der var der. Der. Den var der. Det kan vi lige meget. Jeg tror, jeg regner med, at vi skal derop på et tidspunkt. Så. Prøv at se, hvad der er deroppe. Ja. Det er også et pisse fedt sted at bygge. Jeg ved altså. Sådan der. Så jeg så bare så mange nu kan nå. Så lad os se. Der. Der. Vi står lige over hinanden. Ja, godt. Hvad er den, de står sådan? Sådan der. Sådan en dør der. Sådan der. Nej, sådan der. Det er rigtigt. Og bare ligesom man kan se, hvor jeg har mit hus henne og der. Sådan der. Også lys udenfor. Nå, jeg glæder mig til at se, hvor den egentlig kan nå. Fanden mig den er vildt. Nå jo. Så her var det vist. Så skal vi bare lige komme her. Yes. Endelig. Så skal jeg have mig en jern pickaxe. Så bagefter så skal jeg lave mig et jern sværd, så jeg kan også svare mod monstre. Ellers skal jeg spare jern nok sammen til at få en anden. Nej, så skal jeg bare reparere jo et andet. Hvis jeg bare bang. Så. Ja. Altså jeg er et orakel. Så lad os se her. Så når den ene er sådan lidt halvskadet, så bruger jeg bare den anden. Sådan, og ja, så putter jeg dem bare i hovedet. Eller i det er lidt crafting heroppe, så kan jeg altså bruge det. Sådan der, det var det første level chain. Bare min. Og dræb 3 får. Jeg lige glemt de 3 får. Jeg var forkert dem. De var helte. For får. Altså, her. Ja. Skal vi se. Jeg håber på, at det bliver en god mine, altså. Og så noget sjovt eller noget. Alt muligt spændende. Det vil gøre noget, hvis der ikke gjorde. Så. Wow, hvorfor havde jeg ikke lige set den komme. Lad os se. Skal vi have der lave nye sticks. 2 skruer. Jeg havde glemt at sætte en til der. Nå, kan lige være. Noget sådan der.
sådan der. Sådan. Så begynder jeg bare at lave en junk-kiste, altså. Sådan en, der ikke har noget formål udover at have mit lort i sådan noget. Lidt ligesom Kaspers mor. Nej, nu skal det være med at disse på Kaspers mor. Det er Kasper, jeg skal disse på. Ej, det var også svømt. Jeg skal disse på Hessel. Ellers slet ikke nogen af dem. Jeg tror bare, jeg lader med at disse på nogen af dem. Jeg kan høre en lyd. Udover mine. Forresten, jeg tror også lige, at jeg sætter indstillinger ned for mit lyd, fordi det er garanteret fucker højt inde på videoen. Så jeg har 4. Nej. Det er også bare forkert ud at spille uden lyd, altså. Det er det. Spille uden lyd giver ligesom meget mening, som at en kastreret man kan få et barn. Altså uden at adoptere noget. Og så bliver far til barnet. Det giver jo ingen mening, og det kan han heller ikke. Så derfor, jeg kan ikke spille uden lyd. Det vil være så forkert. Glem at jeg sagde det der med nat. Vi spiller lige lidt længere. Så nu sætter jeg endnu der. Jeg tror bare, jeg bygger... Nu skal jeg se. Bygger det der tilbage der, så ligger jeg op og sover, og så når det bliver dag, så stopper videoen. Hvilket vil sige, at 15 sekunder. Nej. Et par sekunder. Ikke et minut i hvert fald. Så. Det bliver spændende nok. Lad os se. Så går jeg op, og så siger jeg farvel. Så det er jo egentlig bare farvel og tak for i dag, og tak fordi I gad at se med. Like, kommenter og subscribe, hvis I vil. Altså, I må gøre alt. Det. Nå. Men I må hygge jer og huske også at se vores andre videoer. Specielt Kaspers Dishonored videoer, de er pisse fede. I hvert fald synes jeg. Jeg ved ikke, billedkvaliteten er ikke særlig god endnu, men det får vi fikset. Hygge jer og gå ind og se dem. Jeg skal nok sætte link ned i beskrivelsen til hans første video.